Velkommen til FP10 skriftligt tysk 2017. Prøven varer 3 timer. Den første time og det sidste kvarter af prøven må du ikke gå. Prøven består af A-del, som er en sprog- og sprogbrugsprøve, og en B-del, som er en fri skriftlig fremstilling. Du skal selv administrere tiden, du bruger på hver del. A-delen udfyldes med blyant. Bruger du en kuglepen til A-delen, retter du fejl ved at strege det skrevne ord over og skrive det nye ord ovenover. Husk at skrive pænt og tydeligt. En ulæselig skrift kan tælle som en fejl. Skabelon til B-delen finder du på forsiden af Intra. Husk at gemme ofte og gem kun på dit USB-stik. Når du har åbnet dit dokument, starter du med at gemme på dit USB-stik. Det gør du på følgende måde. Du går op i filer og klikker. Gå ned på gem som og klikker. Vælger denne PC og går over til højre og finder Kingston. Du skriver i gemmefeltet for eksempel tysk skriftlig fremstilling ved Børge og trykker på gem. Nu har du gemt. Husk at gemme løbende. Til prøven må du bruge grammatiske opslagsbøger samt egne grammatiske noter fra timerne. Gamle afleveringer med lærernes rettelser skal du lade blive i tasken. Grammatik og stavekontrol i Word. Vær opmærksom på, at stavekontrollen er indstillet korrekt til tysk. Ordbøger, både online og håndholdte. Musik. Du må lytte til musik fra en playliste fra din computer. Husk at vise hensyn. Ikke for højt. Det eneste du ikke må, er at kommunikere med andre i lokalet eller over nettet. Så ingen Facebook, Twitter, Snap, Messenger, YouTube, Google Doc eller Drev eller lignende. Under prøven har du mulighed for at få hjælp fra den tilsynsførende, hvis du mangler papir, har printet, skal på toilet, har spørgsmål. Når du vil aflevere, skal du tjekke, om du har underskrevet med Unilogin, om du har sat sidetal på alle ark, du vil aflevere, at du har angivet antal skrevne ord efter B-delen. Du skal printe et eksemplar af din fri skriftlige aflevering. Sprog- og sprogbrugsprøven afleveres udfyldt. Din aflevering skal underskrives af den tilsynsførende. Efter aflevering skal du give dit USB-stik med din aflevering på til den tilsynsførende. Der må ikke ligge noget fra prøven på din computer. Om lidt vil den tilsynsførende sætte dig i gang med prøven. Rigtig god fornøjelse. Husk, du kan se denne video igen og igen.